Godmorgen alle sammen. Vi står og venter på bussen. Freja hun skal i vuggestue. Så ja, det er det, vi er på vej til nu. Så er Freja afleveret vuggestuen. I vuggestuen der er det blæst lige her, så jeg skal op og hente min nye mikrofon til det her kamera her. Jeg har lidt sådan, fordi jeg bestilte det som noget, der hedder D-stock. Jeg ved ikke, om det betyder, at der mangler nogle ting i den eller et eller andet. Eller om den er i stykker. Men nu vil vi se, om den virker. Der vil stå noget kamera, skal også indstilles med det og sådan noget, men man skal ind og skrue ned for ikke at få støj på. Så jeg skal lige lege lidt med det, når jeg får det. Men nu skal vi i hvert fald op til banegården og så få det hentet. Nej. Så kan vi snart opgradere lyden på den her. Nu håber jeg bare, at alle tingene er med. Så jeg håber, den er helt. Jeg aner ikke, hvad fanden det er, jeg har købt helt præcis. Jeg ved, hvad mikrofonen er, men ja, det finder vi ud af det. Okay, jeg skal lige tjekke, om alt er i. Her er den. Det ser det ud til, at den er helt. Så regner jeg med, at det hele er i. Jeg vil lige komme hjemme, og så vil jeg prøve den der. Det er lidt mærkeligt at gøre det herude. Den her, den er altså lige med til at prøve. Det ser lækker ud, den skal jeg lige prøve. Ja, den er satme lækker. Altså nu har jeg ikke prøvet den endnu, den er virkelig robust. Selve mikrofonen er sådan af jern, jeg tror faktisk den er plastik, fordi den er ikke særlig dyr. Jeg tror, jeg har givet cirka 500 kroner for det hele her, og den er perfekt til det her. Men nu vil jeg lige prøve at få den til at se, om jeg kan få den til at virke på. Det burde jeg gerne kunne, men det er noget med, at man skal sådan, ja igen som jeg forklarer, man skal skrue ned og sådan noget, men nu prøver vi lige at lave nogle test med det, og så skal jeg lige lytte derinde. Nu laver vi en test her. Jeg sidder indenfor, der kører et fjernsyn i baggrunden, og jeg har selve kameraet en arm væk fra mig. Nu prøver jeg at sætte den her til. Nu holder jeg den i den samme arm, og jeg snakker lige så højt, som jeg gjorde før. Og så må I prøve at skrive, om lyden er god. Den her, den er lidt mere retningsbestemt. Det andet, den er ikke sådan super retningsbestemt. Så det vil sige, når jeg for eksempel vender kameraet sådan her, så vil I stadig godt kunne høre mig, men det vil nok være lidt mere basset, tror jeg. Men ja, nu var det bare lige noget lydprøve her, så prøver jeg lige at ryste lidt, se om der kommer med. Det kommer det måske, det kan være, at jeg lige skal spænde den her lidt mere fast. Men ja, det er lige første prøve, nu må vi se, om det er helt fucked. Men jeg vil i hvert fald lige prøve at få det set på computeren og lige høre, om der er nogen forskel. Men i hvert fald vindhætten, den kommer til at hjælpe meget, når vi er udenfor, og det blæser. Men ja, det var lige en lille opgradering til det nye setup. Vloggen den er ved at rendere ud. Den valgte lige at crash nogle par gange, eller en gang, så jeg var lige nødt til at genstarte computeren. Jeg tror ikke, at det når at være gemt ud, før vi skal smutte. Så det må komme op, når vi kommer hjem.
Sådan der. Yes. Jeg vil lige vise jer verdens mest irriterende ting. Sådan en softbox. Hvordan lang den er. Når man skal samle sådan en og skille den ad fra hinanden. Sådan sygt nøje med de her. Fordi man skal sådan... Så var det bare fandt for at gå op i hovedet. Sådan der. Og her. Sådan der. Hvem vil have sådan en her oppe i øjet? Man kan fucking dø, ikke? Der er sikkert en nemmere måde at pille dem fra hinanden, men den kender jeg ikke til. En robust væg. Så er vi færdige med alle rummene. Her med soveværelse. Hvad sagde vi først? Er soveværelset her. Det var okay stort det her. Det her det er sådan cirka en 2-mandsseng. Så det var okay stort, så stod Frejas seng herovre. Jeg brugte ikke særlig meget til at sove i. Så er der køkkenet herinde. Fint køkken, nyt. Så er der gangen her. Vi går ud af her. Toilet. Mega småtagtigt. Fint hus. Så altså en lille rum her, vi aldrig fik brugt til noget. Jeg overvejede bare at sætte computeren der, men der er ikke rigtig noget en stik til strøm. Kun den der, den tror jeg ikke rigtig man kan bruge til strøm. Jeg fatter ikke, hvorfor det ikke bare været det her nede og lavet hendes badeværelset her. Så har vi stue. Men det er sådan rimelig stor, faktisk. Ramte, kan jeg høre. Okay, fail. Men ja. Så hvis I nogensinde tænker at flytte til Vindinge, nu kan jeg faktisk teste mikrofonen her med Echo, men hvis I nogensinde tænker at flytte til Vindinge i det gamle mejeri, så skal I lade være med det, fordi at det er sikkert meget fint, eller det ser fint nok på sådan udenpå her, men indeni der er det noget pillerødent gammelt lort. Så det skal I ikke gøre, selvom det er et fint køkken, der er her. Men vi skal lige have det sidste pakket ned i bilen, og så skal vi hjem og... Nå, nu kører vi ind til byen. Nu skal jeg ind og aflevere den autostol, vi har i bilen. Skal hjem til Line igen, og så må hun ud og gå sammen med nogen andre. Så må jeg tage bussen hjem. Men det går nok, fordi jeg er sulten, så jeg skal finde noget at spise, og regner jeg med. Det ser vi på. When I win a Hall of Fame, da, da,
You can be the king, you can be the kong, you can be the king kong, yeah. Jeg synes, at niveauerne, de hopper lidt, når jeg sådan ser, når jeg går udenfor og sådan noget. Og jeg vil nødig skulle sådan hele tiden gå ind og ændre på lydstyrken, når jeg er udenfor og indenfor. Så jeg håber da, at det ikke overstyrer konstant hele tiden. Og det kunne være rimelig rip, hvis det her det for eksempel overstyret. Jeg håber lyden er god. Altså jeg har ikke hørt det endnu. Goddag. Jeg har ikke hørt det endnu, men det kunne være rimelig rip, hvis det bare er lortelyd. Det har jeg slet ikke tænkt over endnu. Men nu må vi se. Så har jeg fået aftensmad og er på vej hjem. Jeg er faktisk på banegården lige nu på vej på 7-Eleven. Jeg stopper med at optage nu, fordi jeg har 2% strøm på, så den går nok bare ud alligevel. Men når jeg optager næste klip, så vi ses bare, når jeg kommer hjem og får nyt batteri i. Så jeg har ikke fået nogen med, så I må lige undvære busscenen, hvor jeg stiger ind i bussen, kører lidt, stiger ud igen og så hjemme. Så det forestillet bare sker nu. Jeg løber hjem. Og jeg kan se, at den har lige ladt lidt op af den mærkelige grund, så jeg har 6% på. Jeg vil egentlig bare lige slutte vloggen af her for i dag. Jeg vil gå ind, så skal jeg lige ordne noget på nettet, nogle papirer. Det kan det ikke være, når det er på nettet, men nogle dokumenter, jeg lige skal underskrive og sådan noget. Sende nogle kvitteringer og alt muligt mærkeligt. Men det vil jeg få gjort. Og så vil jeg komme i seng, fordi jeg skal være i Nyborg igen kl. 9 i morgen. Og jeg skal med bus og tog og alt muligt, så jeg skal rimelig tidligt op. Det er det. Jeg håber, I har nyt at se med, og så ses vi i morgen igen. Vi ses. Hej.